Jeg hedder Helene Nyman, og jeg er billedkunstner og kunstnerisk forsker og er utrolig interesseret i hukommelse, hukommelsesprocesser, neurologisk, men også kulturelt. Jeg tror, kunsten kan være med til at skabe nogle andre perspektiver på demens. Kunst kan berige tilværelsen, og kunst kan give nye oplevelser på tværs af generationer og på tværs af neurodiversitet og sygdomme. Mine værker er primært, man kan kalde dem installationer, rumlige installationer, og så er der tanker og ligesom invitationer til, at folk kan interagere med værkerne. Altså grundlæggende så er det sådan en invitation til nye fortællinger, nye historier, nye oplevelser sammen. Jeg synes meget med hukommelse og tid og identitet er jo egentlig de historier, vi fortæller hinanden. Altså jeg tror, det er vigtigt at huske, at hjernen er kroppen, og der er noget, der hedder kropslig hukommelse. Jeg tror, det er rigtig vigtigt at tænke ting i et større netværk, ligesom ikke at adskille kunst og videnskaben. Det er en kæmpe anerkendelse, og det støtter mig i min søgning og i min kamp og mit arbejde for ligesom at give værdighed og vigtighed tilbage i andre måder at sanse og opleve verden på. Og også den anerkendelse, at kunst og forskning, kunst og videnskab er uløseligt del af samme sag. Jeg tror, Firkløverfonden i at støtte både kunst og videnskab kan styrke det og sige, det anerkender vi, at kunst og videnskab er et vigtigt samspil.